Det her er min komplette skosamling. Så vi starter med sneakers, så går vi til lædersko, og så ruller vi af med sandaler / slip-ons. Jeg kommer til at føre regnskab over det hele og løbende tjekke StockX, så tag prisen med et gran salt. Vi starter sgu med mine favoritter. Min all-time yndlings sneaker. Adidas Gazelle Indoor X Gucci Women's Exclusive i farven, der hedder Purple Velvet. Ja. De er fuldstændig vanvittige, dem her, og det tog mig 3 år at få fat i dem. Ledte på eBay, på Depop, på Grail, på Vestiaire, på The Real, alt. Og de kom bare ikke. Lige pludselig der kom de i min størrelse, og formåede at få forhandlet med fyren over Instagram og få dem købt. Og hvis du vil have sådan et par her, det kan du ikke. Der er intet par til salg på StockX, men de andre her, som der kommer til i grøn og i bordeaux, de står til dem her i størrelse 44, koster $4.330. Det er ikke helt rigtigt. Jeg vil mene, de koster omkring 7-10.000 danske. Så de lilla her vil jeg mene godt kunne koste, fordi de er umulige at få fat i, et sted mellem 15 og 20.000. Videre til, nej ved du hvad, det her det er sgu min anden favorit. Tom Sachs Nike Craft Mars Yacht 2.0. En vild historie, jeg ikke lige har styr på 100% for at få fat i dem. Men noget med, at du skulle klare sådan et obstacle course og svare på nogle spørgsmål i anledning til at få lov til at købe dem. Og Tom Sachs er vist en ex-NASA-astronaut, ikke holdt op på det, som har lavet en 1.0, 2.0, som jeg holder her. Og nu tror jeg faktisk, der er en 3.0 på vej rundt om hjørnet. Dem her, de er også rigtig dyre, desværre. I min størrelse, det er heller ikke færdigt her. Ja, okay, på StockX, der siger den $17.500, hvilket ikke er rigtigt. Jeg har set den gå for 30.000, hvilket er mere retvisende end, hvad er 17.500, det er 120.000 danske eller sådan noget. Det er ikke rigtigt. Ellers så har jeg fandme været heldig. Dem her fik jeg lyst til at købe, efter jeg så Magnus Rønning havde dem på hans Instagram. Der blev jeg helt forelsket i dem, og i starten synes jeg faktisk virkelig, de var grimme. Men fandt så en måde at forelske mig i dem på, og en sko, der er efter Tom Sachs designet til at skulle kunne bruges på Mars. Også et par Gucci Gazelle, men i farven, der hedder Burgundy. Også med velour og ruskin, Gucci her på hælen, og så de her små Gucci-logoer under sålen. Dem her, de koster, der står $2.800 her, men lad os se, det er måske bedre at gå ud fra. Lad os sælge på StockX $1.200, så 8-9.000-agtigt. Og så kommer vi til de grønne. Så mørkegrønt velour, grøn suede, dem har jeg også brugt lidt mere, dem her. Fuldstændig samme tal, jeg bare ikke grøn. Jeg bruger dem ikke så tit, fordi jeg er mere skiftet over til lædersko. Så kommer vi til et par Wales Bonner Adidas Samba i Black Pony her. Det var så, lad os sælge på dem er også $1.000, så omkring 6-6.500. Fucking fede. Så har vi matchende par med White Pony her, samme størrelse, samme alt. Dem her, de er bare fuldstændig ubrugt. De har bare stået og samlet støv. Ja, de koster cirka halvdelen. Men de er også sindssygt fede. Det første collab mellem Wales Bonner og Adidas Samba, der nogensinde blev lavet. Meget pjusket ruskin på snuden her. Krokodillestriber. Og de her, stribede snørbånd, de koster nok cirka 6.000. Så har vi par fra en af mine yndlingskollektioner, der er blevet lavet med Nike. Selvom jeg ikke er nogen Jordan-mand, så synes jeg virkelig, at den her Jordan 5 fra The 10, som Virgil Abloh udgav med Nike, er sindssygt fed. Det eneste jeg mangler på dem,
det er nogle hvide snørbånd. Det vil lige tage dem til niveauet over. Dem her står til, sidst jeg tjekkede, 6.000. Men jeg prøver lige at tjekke op. Der står last sale på dem her var $1,200, så 8-9.000. Så er vi faktisk ved at være nået til vejens ende med sneakers. Endelig. Der er lige dem her. Det er et par Rick Owens 07 Vans. De har en kæmpe sol. Frygtelig at gå i. Virkelig. Altså et af de dårligste par jeg har at gå i. Så det er sådan set bare en Vans på steroider, der er dårlig at gå i. Jeg har ingen idé om, hvad de her de koster. Der står ikke noget last sale, men man kan købe dem nu for $1,500. Cirka 10.000. Damn! Et par Nike X Cortez. Hvis du vil have sådan et par her, de koster så omkring, last sale var $751. 4-5.000. Ja, måske lidt mere. Burde du godt kunne få dem for 6.000, så er vi sikre. Dem her tæller ikke. Det er min løbesko. Og så er det dem her. Sjælden colorway af en Adidas Gazelle Indoor, der udkom i 2014, der hedder Turquoise. Hvis du lige smider på hvide snørbånd i dem her, så er de vanvittige. Jeg tror, de koster omkring 1.000 kroner. Det var det for sneakers. Nu kommer vi til lædersko. Der vil jeg også gerne starte med mine yndlings Derbies fra Dior, som simpelthen har den flotteste form på en sko, jeg nogensinde har set. De ser godt ud med alle bukser. De er bare virkelig dårlige at gå i, men har de fedeste detaljer. Sådan Dior-monogram under her. Og så altså en my af en detalje her på hælen, hvor man lige kan se Dior. De koster 8.000 på deres hjemmeside. Og dem her er jeg fucking glad for, udover de er dårlige at gå i. De har lige været en tur i byen, så I må ikke lige tage, de er lidt beskidte, men et par Prada loafers. Det her det er den bedste lædersko, jeg nogensinde har haft. De har holdt til alt, og som man måske kan se herovre på den højre, der er stort set ikke noget creasing. Og det er fordi, at min ene fod er større end den anden. Jeg har dem tit på i byen, fordi det bare er så nemmere at gøre rent. Det er bare at tage en klud, og så er de rene igen. Og jeg tror, at de koster en 5-6.000. Så har vi et meget specielt par. Jeg aldrig tror, at der er nogen, der har set før. Vintage Yves Saint Laurent loafers. Med den her kæmpe metalklasp henover. Dem her kan jeg faktisk ikke være i. De er sindssygt lange og virkelig smalle. Billigste par, jeg har set på eBay nu, koster 7-8.000. Og igen, I må gerne fact-check mig. Jeg har bare ikke tid til at fact-check alt, og jeg også lige skal redigere. Så også et par her, jeg er virkelig glad for. Et par Paraboot Michael i deres jubilæumsfarve, flaskegrøn. Dem har jeg væltet rimelig meget på cykel i, som man måske kan se her. Det er heller ikke den bedste sko at gå i. Det er okay, når du lige har gået den til, men ikke noget at skrive hjem om. Dem her koster 3.500 i butikken. Ja, dem her er jeg ikke super begejstret for, men en Gucci Horsebite loafer, deres signaturloafer, der desværre bare ikke er chunky nok til min smag. Udover det, så har de træsål, så de er frygtelige at gå i om vinteren. Altså det skal ikke være glat, så skvatter du over det hele. De koster 7-8.000 i butikken. De er faktisk virkelig gode at gå i, det vil jeg godt give dem. Og det sidste vi mangler at gennemgå, det er sandaler og slip-ons. Og der vil jeg starte på toppen par Dior Birkenstock. De har en rimelig fræk detalje her under bunden. Der er den ikoniske Dior Alex buckle. Og så er der sådan en kæmpe forstærkning ude på snuden her, som gør, at det ikke gør så ondt at gå ind i kanten af bordet eller stolen. Og dem her står til, jeg har lyst til at sige 7.000. Our Legacy Camion Mules i mørkeblå med, se det er lækkert det her, Vibrant Soul. De har kostet 3.500. Sandaler her fra Bottega Veneta. Store plader, brun læder i deres signaturfarve. Og dem her koster 600 et eller andet dollars. 3.500. Det er faktisk også vibramsål. Nej, det vidste jeg faktisk ikke engang. Men det er også en stødabsorberende sål. De er stadigvæk dårlige at gå i, to be honest. Så har vi Birkenstock Ecstasy i farven, der hedder Caramel. Dem her fik jeg på release.
Og havde egentlig ikke tænkt, at jeg skulle bruge dem indtil jeg prøvede dem på, og så var jeg fuldstændig solgt. Og jeg tror, de koster 2-3.000. Et par Birkenstock Boston i blå suede med uldindtræk, der også er blåt. Koster nok 1000 kroner. Og rosinen i pølseenden er et par Birkenstock, Arizona, tror jeg, i sådan en smoke grey læder. Igen meget standard, de koster vel også 1000 kroner cirka. Jeg håber, I kunne lide sådan en slags video, hvor jeg lige viser nogle af mine ting frem. Jeg er sikker på, at jeg nok bliver lidt overrasket, når jeg lige får regnet det hele sammen her, hvor meget jeg egentlig lige har for. Tak for, at I så med. Ja, god dag.